Vil du gerne støtte Danmarksindsamlingen? Ej, det gider jeg sgu ikke. Ej. Jeg har altså ikke midlerne til at hjælpe dig. Det er der ikke penge til. Så du må desværre dø. Jeg tror, at der... Hej, vil du gerne støtte Danmarksindsamlingen? Ja, jeg vil da rigtig gerne støtte de søde børn i Afrika, som har store problemer. Her har du en 200-lap. Mange tak. Det var så lidt. Jeg har en god nyhed. Jeg har lige fået penge til medicin. Rejs dig lige op. Drik det. Yes, man. Jeg er rasende, man. Yes! Støt Danmarksindsamlingen. Det redder liv. Det her, det kan lave op på alt. Det er begyndelsen til en ny tid. Så kommer man hjem og finder en kone, der har fået eget hus. Jeg havde ellers tænkt at leve og dø som proletar. Hvad er en proletar? Nej, det må man ikke lære. Det er en, der ikke ejer noget.